Johannes, I har jo eneforhandling med Adria Autocamper i Danmark, og Adria har jo et bredt sortiment inden for autocamper. Hvad er det for en, vi sidder i her? Den her, vi sidder i, er den kendte Koral. Koral-serien har jo egentlig været den, der har været med til at gøre Adria endnu stærkere på det europæiske marked. Og den, der har været årsagen til, at Adria er blevet den mest solgte autocamper i Norge og Sverige og Danmark nu også. Den nye 2012 Koral, vi sidder i her, er den mest solgte model af dem alle sammen. Det må vi erkende. Den har to store enkeltsenge om bagi, der er højt placeret, men uden at genere, når du går op til den. Du har ikke nogen problemer med at komme derop. Det gode ved, når de ligger så højt, eller relativt højt, det er, at du har en dejlig stor garage. Og en stor garage, det siger jeg, fordi Adria har offret det koster at lave forsinket chassis fra bagakslen og bagud. Det vil sige, at du får en ekstra høj garage, hvor der er plads til cykler. Og nu kiggede jeg også lige ind i garagen. Der er jo også masser opbevaringsplads og andre ting end bare cykler i garagen. Ja, altså du har jo dels en masse sure muligheder. Adria har jo også gjort det, at det er vandfast derinde. Det vil sige, at der er en belægning på, og der er huller ned, altså afløbshuller, sådan at hvis der kommer noget vådt derind, så kan det selv tørre ud derude, male ud og tørre ud derude. Og masser af skabe? Masser af skabe også, ja, til opbevaring. Men nu sidder vi jo inde i Koralen, og den er jo rigtig hyggelig at sidde inde i. Det må vi sige. Det, der har gjort i år i forhold til sidste år, det er, at man har lavet det nye badeværelse, hvor vi nu har et separat bruserum. Det er der mange, der har savnet, specielt tyskerne og franskmændene, vil gerne have deres separate bruserum. Men det, der glæder mig mest med den her, er, at man stadigvæk har formået at få plads til det store køleskab med separat fryser. Man har fået plads til et klædeskab i klædeskabs normal højde, ikke placeret under enkeltsengen. Der er selvfølgelig også et klædeskab, men man har til hængende garderobe i normal højde. Fået plads til vinkelkøkkenet, spinfoglomfuret osv. Så det er, jeg synes, det er meget, meget vellykket. Teknisk, hvad er der at fortælle, blandt andet med sådan noget som opvarmning af den? Ja, altså det der også er glædet på os i år, det er, at der jo, i og med, at autocamperne bruges mere og mere, så er der også krav til opvarmning. Og trenden har gået, kan man se, fra campingvognene, at flere og flere campingvogne skulle have vandbåren varme. Det giver en helt anden varme, en meget højere komfort. Og der har Adria også nu valgt at tilbyde den her med Alte, altså vandbåren varme. Og det er vi glade for, fordi, som jeg har nævnt før i andre vogne, så har vi altså muligheden for at overføre motorens varme vand til at varme resten af vognen op under, når man kører. Men hvad kommer den som standard med? Kommer med det traditionelle varm luftsblæs, som vi kender fra Truma, som jo er et kendt produkt og er virkelig velfungerende og er rigtig fint. Hvad med sådan noget som gulvvarme, er der det i den? Den her kan fås med elektrisk gulvvarme. For næste år barsler man med at komme med vandbåren gulvvarme i gulvet. Men i det område, vi sidder med her ved sidegruppen, der er vi jo dobbelt gulv. Det vil sige, at hernede er varme nedenunder gulvet. Så det vil sige, i fyring, når du fyrer, så vil du have et varmt gulv til fødderne. Så faktisk ville man kunne bruge den her hele året? Hele året rundt. Den her har vi taget hjem med en pakke, som vi kalder Adria pakke 1, som består af store tagluer for og bag, vinkelkøkkenet med spinfugtkomfuret, elektrisk tænding og bagovn, det store fuldautomatiske køleskab, isoleret opvarmet spildevandstank, baksensorer, plissé, som går ned fra op efter, plissé i sidevinduerne her, som er lettere at lukke til og fra. Så på den måde, der får vi lige det sidste med. Men det er jo nogle af de ting, du nævner der, det er jo så ekstra udstyr. Det er ekstra udstyr, vi skal tilkøbe, ja. Nu sidder I den, og det er jo så det, der kaldes en delintegreret autocamper. Altså delintegreret, ja. Og de er jo blevet rigtig dygtige til at lave delintegreret autocamper efterhånden. Ikke? Fordi det, at du kan udnytte forstolene med at dreje rundt, er jo efterhånden ved at være klassisk. Men med et lille tilkøb, der kan du så få vinklen sofaen her med bordet, der kan køre helt over til dig og helt herind, så der er utrolig store muligheder for det. Vi har jo i Adria Koral den femte sideplads, som du sidder i, hvor at man kan vende sædet rundt og så have en godkendt hoftesele på, så den er godkendt til 5 mennesker. Men mærke til Adrias gode frivægt. Vi har 600 kilo i frivægt i køreklar stand, så den magter også at gøre det.
Til Danmark, til danske marked har vi valgt at tage den hjem med den store sejsdør med dobbeltlås, sikkerhedslås, med vindue i, med skraldespand, med myggenet tværs over, og så også med central lås på den dør. Så det vil sige, når du låser vognen, så låser du alle tre døre. Nu har den jo godkendt siddepladser op til 5 personer. Hvor mange kan der sove i den her? Den her, lige vi sidder i, er jo den, der hedder Coral 670 SL. Og kendetegn for SL er, at du har de to store senge, enkeltsenge om bagi. Men du har jo muligheden for at trække en ekstra plade ud, og der er en ekstra madras med, så du lægger i, så du har den tredje soveplads der. Derudover vil du altid have muligheden for at sænke det her bord, og så har du i hvert fald som minimum en soveplads tværs over her. Koralen fås jo i flere varianter. Du kan få den med det, vi kalder queen size bed. Du kan få den med fransk seng, du kan få den med tværstillet seng. Du kan få den i en ny SLB, hvor at du har de to enkeltsenge, men som er lavere. Ønsker man ikke at ligge så højt op, så har vi altså modellen, hvor du ligger lavere nede. Så der er rigtig mange muligheder for at få lige præcis den indretning, ja, man gerne vil have. Ja, det er det. Nu er mange Adria-vogne også kendetegnet ved deres ydre, blandt andet, at der er glasfiber. Heldigvis bygger Adria med glasfibervæge, og tage selvfølgelig også utrolig væsentligt i forhold til alle de havlvejr, der efterhånden kommer i hele Europa. Men det, der kendetegner en glasfibervogn, er, at går du 5 år frem i tiden, så ser den i princippet lige så flot ud, som den gør, da du fik den for ny af. Og det er den store forskel. En aluplade, der er lakeret for at rise og skramme og buler. Men det gør glasfiber ikke? Det gør glasfiber ikke. Når jeg sidder og kigger rundt, så er der jo rigtig meget forskellige lys herinde. Takket være teknologiens udvikling, så kan vi jo nu glæde os over, at Adria har offeret det koster, for det er rimelig dyrt at putte LED-lys i hele vognen. Og det vil sige, at nu har du lige mulighed for at sætte endnu mere lys på, fordi du i princippet med den besparende effekt, LED har, kan have masser af lys tændt i lang tid, uden at tømme batteriet. Og det er jo lækkert, fordi det giver en helt anden indeklima, specielt i den mørke tid. Johannes, jeg tror faktisk, jeg er klar til at tage afsted i den her. Tak for den pæne præsentation. God tur.